Tobias, det bliver til 3-1 nederlag i dag til Slagelse. Hvad, kan du sætte et par ord på kampen i dag? Ja, men jeg synes egentlig, at vi spiller en super god første halvleg. God energi og god på bolden. Så straffer vi os lidt med at være lidt mere kyniske end os. Og vi er et ungt hold, der kommer til at lave lidt dumme fejl, men spiller egentlig en god omgang fodbold i dag, synes jeg. Hvad skal I tage med videre til næste kamp herfra? Jamen, vi skal tage den gode bold med, vi får spillet i dag. Vi får skabt en masse chancer. Og så skal vi også tage med, at vi skal være lidt mere kyniske. Tak skal du have, Tobias. Det var det hele.